guys. Det er hjørner, ikke? Nu dør du. Okay, vi dør nu. Den er der. Nej! Blink ud, mand! En gang! Jeg synes så... Løb! Han er totalt dårlig, ham der man er. Det er han faktisk. Ja, han må da vist veje 240, mand. Sikkert. Han kan da se en gå. Derovre. Ja. Ja, det er et nyt sted, ikke? Jo, nyt sted. Jo, jeg tror, der er en der. Jeg har gået rundt i sådan en time, mand. Hvad sker der? Skal vi forsøge at komme rundt, altså? Yes! Endelig. Jeg bruger en her. Jeg tror, der er en i bilen. Jeg kan ikke huske det. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Du var der For jo. helvede! Vent nu om, mand. Du var der. Det værre. Det værre. Det værre. Der. Kig på den der side. Nej, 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 nej. Ja, Nej. lige der, mand. Ja, ny musik. Ja. Gå tilbage her. Men. Hvorfor skifter musikken ikke? Okay, Nej, for den er han ikke. For den er han ikke endnu. Jeg har ikke engang set sådan, mand. Jeg tager ham af, man kan disable ham. Kan man? Jo, det var lidt ret med. Eller nu går du bare ind i skoven. Det der træet. Ja, mand. Træet. Den er uhyggelige træ. Hvorfor kravler man ikke bare op i det? Og så er han Jeg ved det ikke. Ej, I tænker nederen. Så er Oh my han god. skrevet. Er det der? Så bliver det sådan. Ja, guys. Ja, 7! Ja. Så, mand! Okay, mange en mere. Ja. Det er slemt. Okay. Hvad? Oh my god. Nu er den slem, det der.